Jeg har lige fået den. Nå, ja. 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 Ser jo ikke godt ud efter at have taget. Er det videofilm? Det er vildt film. Så den er for lige for lige. Jeg har taget 28, så det er faktisk. Jeg har også til køller. Jeg har en stor masse. Jeg kan ikke være på en smalfilm længere i hvert fald. Hvad er jeg oppe på nu? Sådan en ville jeg altså ikke kunne være på. Nej, det er ikke dig, Kevin, den her gang. Er det ikke mærkeligt? Det er Maria. Den er også god ved en chili. Den er også god ved en chili.